Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. I dag skal vi faktisk bruge vores hænder til at sy med. Det er ikke så tit, jeg bruger mine hænder til at sy med, i hvert fald uden at der er en maskine involveret. Men i dag skal vi prøve at sy knapper i. Vi har lige strikket denne her nye Petit Knit Seaside Sweater, og der er nogle fine knapper heroppe i raglanlukningen. Og jeg synes tit med især børnetøj, at så putter man knapper i med motiver eller et eller andet, og det kan nogle gange blive for meget. Her har vi valgt den helt klassiske firehulsknap med en lille kant, men for at give den et ekstra pif, så bliver den syet i med en kontrasttråd i et kryds. Og det er det, jeg vil vise jer. Jeg bruger helt almindelig polyester sytråd og tager et stykke af, så jeg kan lægge tråden dobbelt. Og så bruger jeg en synål med spids. Og så lægger jeg tråden dobbelt og binder en knude. Lægger den helt dobbelt og lige en tur rundt om fingeren og en helt almindelig knude. Sådan der. Og så klipper jeg lige snipperne af her. Sådan. Og så skal jeg placere, jeg har mine knaphuller her, så knappen skal sidde lige her nedenunder. Så stikker jeg tråden ind igennem garnet, ikke bare rundt om garnet, men ind igennem garnet, og trækker til. Og så sætter jeg nålen ind igennem lykken her, så på den måde hæfter jeg sådan der, så hænger tråden rigtig godt fast. Og så er jeg klar til at sy i knappen. Og så vil jeg så sy den med de her krydser, så jeg går diagonalt over. Og det gør jeg en 5-6 gange, fordi det er jo med dobbelt tråd, så det giver sådan lidt fyldighed. Og når jeg har gjort det en 5-6 gange, så skifter jeg over til de andre to huller, og så laver krydset. Sådan, så danner krydset sig lige så fint. Og det giver lige sådan lidt mere ekstra effekt, at man tager et kryds i stedet for normalt fra side til side. Og så netop med kontrasttråden giver det sådan ligesom en ekstra farveklat. Så vender jeg den rundt, og så trækker jeg ind igennem mine syninger her. Så nu er det ikke garnet, jeg har fat i, nu er det tråden, jeg har fat i. Sådan her, og så binder jeg simpelthen bare nogle knuder oven på hinanden. Og strammer godt til. Sådan der. Så er den godt syet i, og vi kan klippe tråden af. Og så har vi det fine kryds. Så skal jeg have den sidste knap placeret. Og jeg fokuserer på her, at jeg har nogle kanter, der mødes heroppe. Sådan her. Og igen, jeg trækker igennem og fanger tråden, så det lige bliver til sådan en lykke. Sådan der, så sidder den godt fast. Denne her polyestertråd, jeg bruger, er det, der hedder en 120, så det er en tynd og en glat tråd, som gør, at tråden kommer til at ligge pænt op og ned af hinanden.
Og imens jeg sidder her og hyggesyr, så kan jeg jo godt fortælle jer om, at på YouTube, på vores Stof og Sy-kanal, finder du mange flere gode tips, du kan følge. Du kan abonnere på vores kanal. Det koster ikke noget. Vi er selvfølgelig også glade for, hvis du deler eller liker de ting, vi laver. For vi kan høre, at det giver rigtig god mening for mange at se de her fif. Der hoppede jeg lige over i den anden bane her. Og leder du efter et eller andet på vores YouTube-kanal, du godt kunne tænke dig nogle fif om, jamen finder du det ikke, så giv os endelig gode forslag til, hvordan vi kan optage nye videoer. Vi er meget lydhør over for forslag til nye film. Og så er jeg klar til at hæfte igen her. Tag ind under tråden, ikke i garnet her. Og fanger lykken, så jeg laver små knuder oven på hinanden. Sådan der. Så kom den sidste knap i. Og nu med en super fin effekt, der lige bringer farverne sammen her. Et hyggeligt lille arbejde, der bare giver god effekt. Håber du kan bruge vores YouTube-videoer. Følg os på Stof og Sy.